Hej. Jeg vil godt vise, hvordan man laver en ring, når man arkerer med en nål. Starter med at lave 10 dobbeltknuder. Det kan variere fra ring til ring, hvor mange knuder der skal være. Men jeg har valgt 10. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Jeg har nu lavet 10 dobbeltknuder. Så tager jeg fat lidt. Bare et ganske lidt fat om den sidste knude, jeg lavede, skubber nålen op igennem og trækker tråden igennem knuderne. Som du kan se, danner der sig en løkke hernede for enden af knuderne. Det er vigtigt, når man laver en ring, at man stikker nålen op igennem den her løkke, og løkken skal trækkes helt ned til de knuder, før man samler selve ringen sammen. For det bliver det pæneste resultat. Nu har man så lavet en ring, men den er ikke låst fast. Den er lige til at hive op igen. For at låse den, flipper jeg lige arbejdet over mod venstre. Derved krydser garnet, og der kommer sådan ligesom sådan en dråbeform. I det hul, der skal jeg stikke nålen op og hive ned. Så er der slået knude, og så kan ringen ikke lige gå op igen. Og sådan markerer man en ring med en nål.